Lauras Bakery er kendetegnet ved kreds for detaljen, solidt håndværk og et gennemtænkt og værdiladet koncept, der kan smages, fordi vi har et spændende internationalt udvalg på hylderne. Som for eksempel vores majsbrød, der er smurt ind i Dijon-sennep inden afbagning. Det populære mandelbrød, som er rullet i mandelflager. Eller vores kæmpe focacciabrød med frisk rosmarin og rigeligt olivenolie. For netop at signalere, at vi tænker anderledes. Kom og få ind på opleveren med lækkert brød fra hele verden. Hos Lauras Bakery er smagen i centrum. Brødet laves fra bunden af økologiske og organiske ingredienser, med al respekt for kvalitet og tradition. Lauras Bakery hæver ikke kun standarden for god kvalitet. En række spændende nye opskrifter gør Lauras Bakery til en helt igennem anderledes oplevelse. Prøv for eksempel vores grove wienerbrødslinje, et sundere alternativ til almindelig wienerbrød. Bagt på dansk smør med lækre smagssammensætninger. Kommer du forbi morgen, middag eller aften, så har vi altid hjemmelavede specialiteter klar til dig, så du har god energi til resten af dagen. Og skal den søde tand stilles, er Lauras Bakery et kageparadis, som kan få mundvandet til at løbe hos selv den kristne. Kvalitet og tradition danner udgangspunktet. Nytænkning og nysgerrighed skaber kant. Tilsammen er dette grundlaget for Lauras Bakery.